Hallo, så gutter og gutter, og velkommen til. Mit navn er Trond Skjold, og i dag der skal vi endnu en gang spille noget Roblox. Og i dag skal vi spille noget, der hedder Monster Hunter Simulator. Som er en nyere simulator, der er nærmest lige er kommet ud fra, hvad jeg ved. Og i dag, der skal vi nakke en masse af de her grønne orker, og det er åbenbart grønne orker. Er de ikke bare nuttet? Okay, man skal bare slå til dem, perfekt. Det er ligesom i alle andre simulatorspil. Og i det her simulatorspil, så er der faktisk en god ting. Man kan holde knappen inde. Man kan holde knappen inde, det synes jeg faktisk er en mega fed feature. Men der er faktisk nogle ting, jeg skal vise jer ved det her spil, gutter og gutinder. Fordi hvis vi går over i koder, så kan vi nemlig indtaste en kode. Men inden vi indtaster dagens kode, så skal vi have dagens kommentar, som kommer fra Albert, som skriver: "Hej Torten, du er den bedste YouTuber i verden. PS, er din største fan." Og ved du hvad? Tak for den kommentar, Albert. Jeg håber, du er glad for at blive dagens kommentar. Men koden, vi skal indtaste, det er Go Monster Hunter. Så må vi se, om den virker, fordi det er sådan, den udkom her den 11. tror jeg, den her kode. Og den virker vist. Gør den ikke? Den burde virke. Jo. Og prøv lige at se, hvad man får. Man får en Twitterfugl. Man får nemlig et unikt pet, og det her, det er en Twitterfugl. Det er sådan en twit. Eller, ja. Det er i hvert fald en Twitterfugl. Jeg ved ikke, kan den hjælpe os med et eller andet? Er det sådan? Nej, det er bare cosmetic. Høj. Det kunne være absurd cool. Eller enormt cool, hvis det var, at den sådan. Slap lige af med det her tag der. Kan jeg lave sådan noget? Åh, det kan jeg også lave. Hvad, den er blå en. Okay, jeg er ikke stærk nok til at nakke den blå, men prøv lige at se den. Okay, hvad skal der ske? Men det her, det går ud på, at vi skal nakke en masse ork, og vi skal tjene nogle penge, og så opgradere vores våben. Og jeg tænker lidt, det vi sådan skal prøve på, det er, at jeg har nemlig været inde i Servershop. Og jeg har været inde under Abilities, og jeg så Lightning. Og selvfølgelig skal Torten have Lightning. Så det tænker jeg, det skal vi da lige købe. Bum. Og så, nu har jeg så lidt spørgsmål. Equip. Ja tak. Så lad os lige se her. Vi bruger Lightning lige her. Lige her, der er Lightning meget godt, tænker jeg. Og øj, så det der, det er, det er lidt fesen, ikke også? Men det der, det er sådan en lidt sådan, hvad skal man sige, effekt, sådan en lille dust effekt, sådan en lille togesky. Hvad er der derinde? Hallo, du kom ud derindefra. Hvad er der herinde? Ej, jeg troede lige, der var noget herinde. Jeg tænkte bare lige, du er lige kommet derfra. Hvordan kan det være? Hvad er det for noget? Og lad os se her. Sword shop. Vi kan faktisk købe ting her. Svær er... Nu vil vi faktisk gerne... et godt svær. Great sword. Okay, lad os se. Hvad er det bedste? Hvad? Vi skal bare have det bedste. Ja, okay. Vi skal ikke have det bedste. Det koster over 1 million. Hvad koster penge ind i det her spil her? Så man kan købe... Man kan købe 5.600 for 70 Robux. Det tænker jeg, det gør vi lige. Eller køber mere end det. Nej, vi køber den her. Fordi der er nemlig noget, jeg lige skal vise jer. Og det er, at man kan nemlig købe sådan nogle kister her. Så jeg tænker, vi skal prøve at købe. Lad os lige se. Vi har 5.000 et eller andet. Bla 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 bla. Ikke også? Og så tænker jeg lidt. Og vi kan også købe den der. Torten kan ikke lade være. Køber den. Gold chest. Købt. Og hvad er der i? Der var en sur smiley. Var der seriøst en ked af det smiley? What? Nå, jamen jamen, er løjse ked af? Jamen, jeg kan godt se, at du er ret ked af det. Jamen, det kan jeg da. Nå, jamen, det var da... ikke lige det, jeg havde forventet, hvis jeg skal være ærlig. Men det er okay, vi lever med det. Og så har vi 5.000, vi kan bruge til et eller andet. Vi køber et greatsword, battle axe... jeg tænker, at vi køber den her Rune Axe. Fordi den ser cool ud, og der er blot på. Så den tager vi. Prøv lige at se den. Og så skal vi også have en backpack. Vi har 2.000 et eller andet tilbage. Lad os lige se. Vi kan næsten købe den der. Ved du hvad? Vi køber lige lidt ekstra penge her. Lad os lige se. Det var ikke penge. Det var her. Og det kan godt være, at nogen de siger, Torten, du snyder med at købe sådan noget her. Men ved I hvad? Det speeder bare processen en lille smule op. Lad os lige se. Purchase. Okay, nice. Og så lad os gå ud og få nakket nogle ork scums. Eller hvad man kalder det. Nogle ork skum. S, det er det vi kalder det. Slam, smog af. Og vi kan tage de gule her også. Smog af, ned med jer, man.
Okay, men det er noget med, at man skal fylde sin backpack. Åh, jeg kan faktisk se. Hallo? De er ikke bare, vi er væk jo. Ej, der er magisk kylling. What? Og så hvis man er stærk nok, så kan man tage en magisk kylling. Ja, okay, jeg vælger. Ja, jeg vælger. Men vi skal bruge mit special angreb, og det gør vi herhenne. Vi gør det herhenne. Special angreb! Ulalalalalala! Okay, så special angreb, det bliver stærkere og stærkere, jo mere du sådan, hvad skal man sige, har tool og så videre, så det... Der er bare en kylling. Nak kylling! Nak kylling! Ned med dig, kylling! Calling! Okay. Lad os se, hvor meget jeg har brug for. Vores backpack er faktisk kun halvt fyldt. Så der er faktisk en del til, at vores backpack bliver fyldt. Og udover det, så vil jeg også lige sige, at hvis I gerne selv vil prøve det her, Monster Hunter Simulator. Så er der selvfølgelig en link til det nede i beskrivelsen. Og jeg tror faktisk, man kan komme videre derhen af. Når vi er længere væk fra bygninger, så er det sådan noget, at så unloader de. Det er bare for performance skyld. Det tror jeg ikke, man kan slå fra. Fordi jeg har ikke bundet indstillinger nogen steder i det her spil her. Og det synes jeg måske er en lille tand dårlig. Det gør det. Det gør det. Der bliver en lille tand skuffet. Det gør det. Det gør det. Men jeg vil personligt gerne have flere. Vi kører den her. Gør vi? Jo, det gør vi. Jeg vil personligt gerne have en del. Hvad skal man sige? Hvordan lukker man egentlig op herop? Skal vi ikke lige gå over og se, hvordan man lukker op? Det tænker jeg lige, vi skal. Men der er faktisk også nogle game passes til det her spil her, som jeg har valgt ikke at købe. Det kunne være, at jeg eventuelt... 500 guld! Ja tak, vi vil videre, mand! Angrib! Videre til... Hvor vi nu skal hen. Angrib! Der er grønne skeletter og alt muligt. Jeg synes, det er ret vildt, de har lavet sådan nogle... custom dimser der. Og hvad koster det at komme... hvide skeletter, jeg vil ja. Hvad koster at komme videre? Jeg bare lige ved det. Hvad koster at komme videre? 1000 guld. Ja tak, angrib! Hvad er der nu her? Er der ingenting her? Okay, hvad er det? Det er White Gruul. Det er sådan nogle... Undead nogle adderklap. Ja, okay. Det er så, man kan vist også købe sprint, men jeg ved ikke, om man kan det, hvis man... Jo, det kan man godt. Run fast. Den skal blive købt. Ja tak. Angrib, eller vi angriber ikke så meget lige nu. Vi tjekker lige områderne ud. Prøv lige at se, hvor cool det er, mand. Jeg synes, det er enormt cool. 5000. Så begynder vi at være lidt der, Chris. Det gør det. Det gør det da. Til markedet, hvis vi lige sælger, vi havde ingenting. Så hvis vi lige ser her. 35.000 for den der. Vi kan næsten købe en Goblin Axe. Eller en Goblin Axe. Ved du hvad, det køber vi lige. Lad os lige se her. Kister, det kunne jeg eventuelt også vælge at købe, ikke også? Men jeg tænker, at vente en lille smule med det. Og sådan der, ja. Svær Goblin Axe. Ja tak. Equipped. Prøv lige at se, hvor cool den er. Oh my. Men skal man virkelig løbe? Hver gang skal man så virkelig løbe hele vejen over til området igen? Det synes jeg måske er en lille smule... 13. kan man kalde det. Og lad os lige se, E-ability. What? Vi fløj lige så i det. What? Hvad skal der ske? Og lad os se her. Så får en masse guld af dem her. Vi får 28 og 40. Nej, okay, så blev de væk. Det er fint. Så bare blive væk-agtigt. Så det er da lige meget bare blive væk. Men jeg tænker, hvis vi prøver at gå over i det område, hvor det er level 3. Og så samtidig med, så tænkte jeg, at vi ikke skulle opgradere vores backpack. Fordi vi egentlig havde et godt stykke tid før, at vores backpack blev fyldt. Kan vi ikke tage dem her? Ej, det mener du ikke. Vi har brug for et power 9 våben, og vi har kun power 8. Ej, det mener du ikke. Jamen, det er forfærdeligt jo. Så må vi bare stå og hugge på sådan nogle her i noget tid. Jamen, det er jo forfærdeligt. Jeg har stået her i noget tid, jeg har gået rundt og skaffet en del ting. En del penge. Jeg har blandt andet købt den her nye backpack til 15.000, tror jeg den kostede. Var det ikke den? Jo, den kostede 15.000. Udover det, så har jeg lige valgt at fylde backpacken også. Jeg kom til at trykke E, kan jeg sige. Så lad os lige se, hvad sælger vi for? 9.460. Okay, det er ikke dårligt overhovedet. Og jeg tænker faktisk, for nogle af pengene skulle vi prøve at købe en kiste. Det kunne være, der var et eller andet spændende i, f.eks. en sort fugl. Lad os lige se her. Pets.
Det er en and, Torten. Det er ikke nogen sort fugl. Det er en and, simpelthen. Ja, okay. Perfekt. Jeg tror, hvis man skal mest ud af spillet, altså hvis man hurtigst muligt skal have collectet alle tingene her i, så skal man altså købe tools frem for at købe de der kister der. Kisterne skal man købe til sidst, hvis det er sådan, man gerne vil have en fordel i spillet, ikke også? Fordi at, ja, det bremser lidt vores, hvad skal man sige, vores fremskridt, at bare købe kister. Men jeg opdagede, at jeg kunne gå over og dræbe dem her. De her white og black skeletons. Så det har jeg gået rundt og gøre i rigtig, rigtig lang tid nu. Men må ikke vi engang kan komme videre derover til. Det vi mangler for at komme videre, det er faktisk, vi mangler sådan, ja, godt og vel masser af penge, lad os kalde det. Vi mangler masser af penge for at komme videre, og det er sådan, at Torten han står bare og hukker videre, og videre, og videre. Og så vil jeg vende tilbage lige om lidt, når det er, at jeg har skaffet rimelig mange penge. Jeg tænkte bare lige, at jeg lige vil opdatere hurtigt på, hvordan det gik. Jeg har været ude og hugget nogle skeletons og nogle orker og så videre, og så har jeg simpelthen fået skaffet de 60.000. Jeg ikke har snakket op, men jeg har lidt overvejet at købe den her mace her. Jeg har allerede slået den op, og det er lidt fordi, at macen den kommer efter, den her Goblin Axe. Men der er en god ting ved den her mace her, og det er, at den har power 9, og det vil altså sige, at vi kommer hen i det nye område for at få slagtet nogle girls, noget af den stil i hvert fald. Men hvis jeg lige prøver at gå derhen af, så kan man nemlig se det. Og jeg har endnu en gang taget et kig på det der med settings og så videre, og jeg kan ikke rigtig finde nogle settings overhovedet. Så det er selvfølgelig et lille bitte problem. Eller, det er det ikke. Men jeg synes bare, det er irriterende, at den ikke loader, når det er, at vi bare sådan 10 meter væk fra den. Lige prøver at sige her eller sådan noget, så loader den ikke. Det er bare mega nederen. Lad os se her, så... What? Det ligner en trold. Prøv lige at se den, mand. Det der, det kalder man en dårlig hårdag. Okay, vanvittigt. Vi har endda fået rangen Legendary. Ej, hvor cool, men prøv lige at se. Du kan da ikke bare blive væk, mand. Nå, men så prøver vi lige special power. Det er så med vores special power, så ryger vi åbenbart bare væk. Det er åbenbart bare noget, vi skal vende os til. Men som man ser, at de her girls her, de har alle sammen en mega dårlig hårdag. Hallo? I er ikke bare blive væk hele tiden, men... hvad er der herovre? Det ligner sådan noget sump. Dør man det? Det gør man ikke. Men er der et eller andet her, eller... Nej, okay. Der er sort... Det er simpelthen for cool. Sort og så med orange hår, sådan en sort girl med orange hår, det er simpelthen for cool. Men vi skal bare nakke en masse af dem her, for at det ikke skal være løgn. Det kommer til at tage rigtig lang tid. Men jeg kan godt prøve at se, hvad der er derinde. Var det ikke noget med, at det kostede... Jeg tror, det var 5.000, det kostede for at komme derind. Gider ikke lade være med at forsvinde hele tiden? Det er faktisk ret provokerende. Det var da mega belastende. Hvorfor skal de forsvinde hele tiden? Det var da mega belastende. Er der ikke et eller andet? Kan man ikke lige settings et eller andet sted? Jeg har nemlig haft tjekket, og her er koden, hvis I ikke fik den tidligere, go Monster Hunter. Men nej, der er bare ingenting her. Hvor er det nederen? Fordi det er lidt sådan, de despawner. Hvorfor despawner de? Gider de ikke lade være med det? Det var da ret provokerende i hele tiden, skulle despawne. Nå, men som lille gave til os selv, så lad os lige købe sådan en der. Ja, vi køber lige så en her. Og køb. Hvad får vi? Vi fik en krystal. Hvad gør man med krystaller? Ej, det er cool, vi har fået en krystal, men vi aner ikke, hvad vi skal bruge den til. Perfekt, siger jeg. Men, vi har en krystal. Jeg var så meget ønske, at vidste, hvad man skulle bruge en krystal til. Lad os lige prøve at gå herhen. Og så backpack, skal man bruge krystaller noget senere, eller hvad? Vi kan lige prøve at gå derhen af. Infinity. 2.000 for en Infinity Backpack. Nej, ellers tak, du. Ellers tak. Og lad os se her. Hvad koster den sådan dyreste her? Ej, man køber med svupper. Chainsaw. Cleaver. Woodsword. Okay, fantastisk. Ja, det er træsvær lige kan... Yes. Perfekt. Ægt. Perfekt. Og så for 400... kunne faktisk have købt en chainsaw. Det synes jeg faktisk, vi skulle have gjort, hvis det var, at vi havde set den. Så synes jeg... Hvorfor har vi det her svær? Vi skal ikke have det her svær. Hallo? Vi skal faktisk... Vi har faktisk en mage, vi meget gerne vil have i stedet for, hvis det er okay.
Lad os lige se her. Den er equipped. Den siger, vi har sværet. Lad os lige prøve reset. Det kan være, det hjælper. Nej, det hjælper ingenting. Men jeg kan se, at vi stadigvæk har mace-effekten, så lidt underordnet, om vi har mace'en eller ej. Men vi skal prøve at skaffe, jeg tror det er 5.000. Men det kunne også være, at vi bare skulle købe lidt ekstra mønter. Lad os lige se her. Nej, ikke dobbelt coins. Nej, 5.000, det koster faktisk alligevel 70 robux eller noget lignende. Så jeg tænker, at det jeg vil gøre, det er, at jeg vil lige gå rundt og slagte lidt flere gruels. Og når jeg engang så har skaffet de der, det må være 5.000, så vil jeg vende tilbage. Og så åbner vi på nummer 4 port. Booyah! Så har vi simpelthen fået skaffet de der 5.000 og faktisk mere til. Men jeg fyldte bare lige en backpack af denne her dims her. Og så fyldte jeg den bare med, det må være pladser, ja, rester fra skeletter. Kan man kalde det? Det tror jeg, man kan kalde det. Og så skal vi altså herind, som ligner lidt Mordor. Det må I lige komme og være enige med. Det ligner lidt Mordor, men lad os prøve at købe åben her. 5.000. Ja, tak. Hvad er der herinde? Der er grønne dæmoner og alt muligt. Hvorfor er den? Gider ikke lade være med at slå? Jo, nej. Du. Okay, nu gider jeg godt lade være med at slå. Ej, hvor cool. Prøv lige at se det. Der er grønne dæmoner og blå dæmoner. Prøv lige at se. De er jo over cool. Kan man komme videre, eller? Nej, det kan man ikke, vel? Det tror jeg faktisk ikke, man kan, men prøv lige at se, hvor overcool det her sted, det er jo. Det er mega cool. Og jeg synes, det, jamen, det er absurd cool, jo. Men en ting, jeg sådan er lidt nysgerrig omkring, det er, at når vi så åbner det sidste område herinde, hvad koster det for det første? Og for det andet, kan man så komme andre steder, eller er det det? Har man noget inden, når det er, at man har unlocket de her 5 dimser, og selvfølgelig kan dræbe monstrene derinde også. Lad os lige se, hvad koster det? Koster 10.000. Okay, så det jeg vil gøre endnu en gang, det er lige at skaffe 10.000. Og så må man se med de her skeletrester her. Men i hvert fald så, herinde der ser det sådan lidt mere, det ser altså lidt mere ud som om, at der er et sted, man kan komme hen. Men det tror jeg ikke, der er. Jeg tror ikke, der er et sted, hvor man kan komme ind. Det tror jeg altså ikke. Jeg tror, det er sådan noget med, at man sådan tager et område for eksempel her, så opgraderer sin våben, også kommer om dagen, og tager den våben derinde, og så videre herover, når man har opgraderet våben, og så unlocker, og så bare videre her. Og men ting, jeg synes, de skulle have gjort, det var, at man skulle have et vis våben, eller sådan noget, eller en vis, man skulle opnå et vis antal guld, før man kunne åbne næste port, for ellers så kan man jo bare åbne port 5, når det er, at man har 10.000. Pointen er, at man kan ikke, man kan selvfølgelig ikke nakke monstrene derinde, men man kan jo alligevel åbne porten. Men i hvert fald, jeg vil lige hugge færdig her, få hugget nogle skeletrester her, og få samlet dem op i min pose eller min backpack. Og så vil jeg gå over til shoppen og sælge det, og så vil jeg vende tilbage lige om lidt, når det er, at vi kan åbne port nummer 5. Jeg er så klar på at se, hvad der er inde bag port nummer 5, fordi jeg håber lidt, der er noget mere. Jeg håber lidt, der er noget mere end bare port 5, men nu må vi se, fordi det er sådan, hvis vi så også har unlocket port 5, og det var det, så kan vi sige, at vi har unlocket alle portene. Vi har selvfølgelig ikke gennemført spillet overhovedet, fordi vi ikke har gået efter opgraderinger osv. Men prøv. Ej, hvor de nuttet. Det er som nogle små drager med tungen ud af munden, bare sådan. Ej, hvor cool. Ej, hvor de søde. Du har lidt en grøn tunge, det var. Gider du ikke gå væk med dig, and? Du ser ret. Gå nu væk med dig. Øj. Men. Ej, så lige sådan en spabad her, men. Bare lige. Vi kan ikke gå ned i det. Nå, men udover at vi ikke kan gå ned i det, så. Det er vel okay, tænker jeg. Ja, okay, vi bliver så begravet her. Det er også okay. Det er fint nok, vi overlever. Det er okay. Vi klarer os. Men prøv lige at se, hvor nuttet de er. De er simpelthen for nuttet. No. Men vi har jo 5.000 at gøre godt med. Og jeg tænker, vi kunne bruge 5.000 på en kiste. Ja. 5.000. Hvad er der i kisten? Der var en smiley. Ja. Thorne havde måske håbet på noget lidt andet end en smiley. Vi kunne lige prøve at gå over til gruelsene. Eller gruels. Gruels. Vi kunne lige prøve at gå over til gruelsene og se, om de despawner nu. Gider I lade være med at despawne den her gang? Det kunne være så perfekt. Hvis så kunne være, at vi kunne nakke jer og alt muligt, altså. Det kunne være så dejligt. Bed om I ikke despawner. Hvis de despawner, jeg bliver så forfærdeligt sur, altså. Det gør jeg.
Ja, mm. Farvel, girls. Det var godt at kende jer. Vi går nu. Vi gider ikke mere. Og ved hvad, gutter og gutinder? Jeg tænker lidt, at jeg vil slutte dagens afsnit her. Så kunne I lige afsnit, så må I meget gerne smide et like. Udover det, så husk at smide en tid eller en konstruktiv kommentar. Hvis det er sådan, I gerne selv vil prøve det her, hvad hedder det, Monster Hunter Simulator, så er der selvfølgelig et link til nede i beskrivelsen. Udover det, så vil mig og sad smiley face, vi vil sige, to dive til at se med. Det har været en stor fornøjelse. Mit navn er Tonskjold, og så ses vi næste episode. Hej hej!